tjekker vi lige, om vi er live her. Jeg skal gerne komme et eller andet frem her lige om lidt. Og så loader. Loader. Live. Hvor det er der 30 sekunder, så det er 33. Går man hakker i den, for den er sat til minimum delay. Så kører vi derinde. Så kan vi lige tjekke, om jeg streamer op på min hjemmeside. Det gør vi her. Går vi ud den. Så står den nye arbejder. Yes. Og den arbejder, den kører på fuld skrue. Og den loader. Går jeg på quick. Og loader stadigvæk. Kommer latitude frem øverst, og ned og skulle quickstream gerne komme. Kommer herned, heroppe, der er latitude, den står og arbejder. Den arbejder deroppe. Yes. Den siger, jeg er i København. Det var heldigt. Fandt den min avatar fra. Og så finder den streamet frem. Står den indlæser hernede, det er sgu svært at se, men det gør den. Kom så. Skete der noget? Så det var et spørgsmål om, hvor lang tid den er om at loade. Ja, men there you have it. Det kører, det er stream via live via min iPhone, sat op på min hjemmeside. Sådan kører det.